gaden i lang tid. Er der plads til os? Jeg tror lige, vi kan finde plads. Kom ind. Men I må altså klare jer med at blive delt op. Han er for vild og voldsom til at være her. Vi bliver nødt til at sende ham væk. Følg hende bort.